Små hverdagssamtaler nummer 10 på banegården. Undskyld, vil du hjælpe mig? Ja, det vil jeg da. Hvor skal du hen? Jeg skal til Skive, men jeg ved ikke, om jeg skal med bus eller tog. Kom, lad os se, hvad der står på skærmen. 1000 tak skal du have. Se her. Du skal med bussen om 10 minutter. Den kører fra busterminalen derovre. Kan du også se, hvornår jeg er i Skive? Jeg kan se, det tager 38 minutter. Tak skal du have.